I dag skal vi se, om vi kan få større muskler end hjerneceller. Og det skal vi herinde i Roblox Easy Muscle Clicker. Og I ved, det er de spil, hvor vi starter i startfeltet. Og så skal vi bevæge os hurtigt hele vejen forbi alle de andre. Prøv at se her. Så kan vi trykke autorun, og så løber vi altså selv. Og vi tæver nobs, mens vi løber. Og nu har vi altså faktisk allerede 8 strength og 2 wins. Holy moly, vi løber bare og tæver løs her. Oh my god, vi bliver sindssygt stærke. Prøv lige at se, hvordan jeg bare smækker løs her. Jeg vil bare blive mega glad, hvis du flækkede lige så meget løs på like-knappen, ikke også? Så vi ses senere, ser en el, der bare løber skrigende igennem Netto ned til gifterne for at fejre, at der er nogen, der har liket hans video. Så er det bare mig, fordi du har liket den her video, ikke også? Det ville altså være awesome. Det var bare det, jeg lov at sige. Men det her spil, det adskiller os faktisk fra de andre, vi har prøvet. Og de her nobs, de bliver altså større og større. Wow. Men det cool er, at man kan trykke på den her autorun, og den koster slet ikke Robux eller noget som helst. Og den gør bare alting for en. Udover det kan vi også se, hvor mange wins vi har. Vi kan se, hvor meget styrke vi har. Og så har vi en anden valuta, som er stjerner. Det kan være, at vi kan regne ud, hvordan det fungerer. Vi har en max styrke, en max high score, og så har vi rebirth og wins. Så den her, det er, hvor meget vi har haft, eller hvad? Hvor meget styrke vi har haft. For lige nu har vi 8 styrke, og så har vi også... Så det er vores all-time high styrke, det der. Vores rekord, det tror jeg, det er. Men vores første run er nu slut. Og vi endte altså med 12 wins. Der er også den her en rewards-kiste, vi kan claime, fordi jeg har joinet gruppen, og det betyder, at vi får 30 wins, og nu har vi fået et alien pet. Lad os straks kigge på det alien pet her. Det giver ekstra. 8% ekstra wins og 8% ekstra styrke. Cool, og lige nu har vi 42 wins. Det betyder, at vi formentlig kan købe en... der er en knob crate, okay. Men der er også et knob æg herovre. Lad os lige skynde os at åbne en af dem. Sådan. Vi fik en hund. Sådan. Jeg tror, vi kan åbne en mere. Vi skal også være klar til at klikke lige om lidt. Det skal vi altså. Lad os lige prøve at se. Pet og equip best. Sådan der. Og vi skal måske slet ikke klikke det her. Okay. Men lige nu, der har vi altså... Vores styrke har nået en all-time high igen. Prøv at se. Vi har netop fået 12 styrke, og det er nu vores rekord 12 styrke her. Så vi løber altså bare og flækker noobs til højre og venstre, mens vores dyr hernede, de bare følger os i tykt og tynd. Prøv at se, vi har vores alien, og så har vi vores 2 hunde. Det er sindssygt, det her. Det er konge sindssygt. Det er så sindssygt, at vi kommer ud af starthullerne her. Prøv at se. Ja. Man kan også rebirth, og hvis vi skal have 100 wins, så kan vi rent faktisk lave en rebirth. Og så hvis vi gør det, så får vi plus 25 wins og plus 25 strength income. Okay. Jeg kan godt se, hvor det hele vi faktisk ikke er kommet særlig langt i det her spil. Hvis vi prøver at zoome ud en gang, så kan I se det. For lige nu er vi på det orange område, hvilket stadig er niveau 1 heroppe i det røde område. Det er rent faktisk niveau 2, og der er 10 niveauer i alt i det her spil. Så vi har altså rimelig lang vej endnu, skulle jeg helst sige. Lad os kigge en gang. Hvad kan man? Der er Robux ting. Ja, selvfølgelig er det det. Hvad har vi ellers? Det næste æg koster 250 wins. Hvor mange pets kan vi have på? Vi kan klikke nu. Det hedder så lige mis... Jeg havde glemt at klikke før. Prøv så her. Vores high score bliver meget bedre nu. Oh my god! Der er nu rent faktisk over 600 af de her sådan styrke... Wow, det kan betale sig, det der med lige at følge lidt med en gang. Okay, så nu... Nej, du skal ikke løbe den vej. Du skal løbe den der vej, champ, ikke? Og så tager vi lige det her trail på, for det giver faktisk plus 300 styrke. Wow! Lige nu, der flyver vi jo bare igennem level 1. Dang, vi er jo for sindssyge nu. Vi one-shotter alting med vores 2 hunde og vores alien. Og vores meget, meget lysende bagdel. Hvis vi lige zoomer ud, så ser det faktisk... Vi kommer ind i område 2 nu. Wow! Holy moly, det var bare fordi, jeg havde glemt at klikke. Okay, men det er så også... Spillet hedder jo også klikker, så det er måske lidt min fejl, at jeg glemte at klikke. Det var ikke så godt. Jeg havde ikke lige set, hvornår vi skulle klikke. Men vi skød altså god fart. Lad os prøve at zoome ud igen, så kan vi lige se, hvor langt vi er nået. Vi har rent faktisk niveau 3, der kommer heroppe. Og hvis vi lige tager en kigger, så har vi faktisk over 2 minutter tilbage. Okay, det er rimelig sindssygt. Så vi er i niveau 3. Spørgsmålet er, hvor langt kan vi nå? Kan vi nå hele vejen til niveau 4 måske? Vi kan formentlig allerede lave en rebirth, tror jeg. Det kunne godt se sådan ud, ikke? For vi har faktisk 200 wins. Skal vi lige læse, hvad mister vi? Vi mister alle vores win, vores top strength. Både wins og top strength er det, vi mister, når vi laver en rebirth. Okay. Det kunne godt se som om vi når hele vejen ind i niveau 5 lige nu. Det vil sige, at vi har klaret halvdelen af den her. Det er godt nok sindssygt. Jeg har slet ikke været Roblox. Det eneste, jeg har gjort, det er at join gruppen herinde. Altså spillets gruppe, så jeg fik de der wins til at starte med. Og et pet selvfølgelig. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, slut! Ja, og det vi skal gøre nu, det er at... Okay, lige om lidt skal vi bygge vores styrke op. Skal vi lige købe et af de æg her? 250 wins. Vi kan rent faktisk nå at købe en mere. Lad os lige gøre det. Sådan. Okay, vi skal... vi skal bygge vores styrke op nu. Sådan. Jeg trykker... Jamen, vi er nødt til at få de her pets på. Sådan. Equip best. Sådan. Og så kører vi. Sådan der, du. Og måske kan det... Lad os lige lave en rebirth først. Sådan der. Godt. Så har vi lavet en rebirth. Og så bruger vi vores styrke, fordi så prøver så her, ikke? Jeg kan godt være, det var en dårlig idé. Okay. Jeg prøvede at gøre alt, hvad jeg kunne. Og nu kan jeg ikke bygge min styrke med. Vi er desværre ikke så gode, som vi var før. Så det... Men hvis vi får 1000 wins, så kan vi altså lave en ny rebirth. Okay. Godt, vi er klar med en ny runde, og vi kan købe en starter crate her med et bedre trail. Og vi skal selvfølgelig... vi fik et mandate trail her. Lad os lige prøve at se equip best. Den giver 700 strength. Wow. Vi skal være klar til at klikke nu. Dang, vi er klar til at klikke nu, og nu skal vi altså slå vores rekord fra før. Lad os lige holde øje med, at vi rent faktisk slår den her. Det er meget vigtigt, at vi slår den, fordi så kan vi komme meget længere end før. Okay, vi har ny high score. Ny high score. Okay, ro på, mand, vi fordobler den. Så vi har 1700 lige nu. Lad os prøve at se. Har vi auto på igen? Auto. Sådan. Nu løber vi bare og flækker det. Prøv lige at kigge en gang, hvor hurtigt vi kommer fra start op. Oh my god. Så hvis vi zoomer ud, så jeg har lidt en idé om, hvor hurtigt vi kommer forbi de forskellige niveauer her. Dang. Wow, vi er allerede i det grønne område, og vi har jo altså over 2,5 minutter tilbage. Gud ved, om vi kan komme i mål her. Tror jeg, vi kan komme i mål, venner? Det går i hvert fald virkelig godt lige nu. Og lad os se her, venner. Vi har rent faktisk over 1000 wins nu. Det er nok til at lave en ny rebirth. Jeg ved ikke helt, om jeg vil. Det kan godt være, at jeg lige vil købe nogle nye pets først eller sådan noget. Måske. Jeg kan ikke huske, hvad det næste koster, men må det ikke det koste omkring 1000? Det ville være rimelig awesome. Så vi når næsten ind i niveau 8. Næsten ind i niveau 8. Hvilket er rimelig sindssygt, fordi så længe har vi heller ikke spillet det her spil. Lad os prøve at se, hvad koster det næste pet? Det koster... 1000, ser det ud til. 1000 wins. Så lad os købe et enkelt af dem. Epic Blue. Jeg tror nok lige, jeg skal på, man. Equip best. Sådan, den var faktisk virkelig god. Og så kører vi også lige en enkelt en af dem herover, fordi den tror jeg også er rigtig god, ikke? Og nu... Kan vi lige få det der trail på? Equip best, sådan der. Yes. Og så skal der klikkes. Jeg ved ikke, om vi kan nå at sætte en ny rekord her. Det må vi lige prøve at holde øje med, om vi kan. Fordi vi kom lidt sent i gang på den her runde. Men hvis vi kan slå 1700, så vil det være awesome. Ja, det kunne vi ikke. Vi kom for sent i gang. Nu er vi nok rebirth til at lave en... vi har nok wins til at lave en rebirth, så det gør vi lige. Okay, kan vi ikke gøre, mens vi laver race. Amen altså. Here we go. Sådan, så nu skal vi bare være klar til at trykke. Kom så. Vi skal slå en ny rekord. Det ved jeg faktisk ikke, om vi kan. Det finder vi ud af. Okay, det er lidt mærkeligt. Vi ikke fik mere end det. Hvorfor det? Er vores pets blevet dårligere, eller hvad? Nej, de har stadig det samme. Ja, det skal jeg ikke lige. Hvad med, har vi glemt for et trail på, eller hvad? Nej, det har vi også stadig på. Ja, så skal jeg altså ikke kunne gøre mig klog på det. Alright, ny runde. Vi skal klikke lige om lidt. Kan vi lige få et nyt one? Nyt æg, kan vi det? Okay, jeg vil helt vildt gerne have den der på equip best, og så klikker vi. Ja. Jeg får en ny bet på. Og prøv at se, hvordan det bare stiger lige nu. Dang. Okay, den her gang, der tror jeg, vi kommer til at sætte en ny rekord. Okay, du skal klikke videre. Du skal ikke stoppe med at klikke. Så bliver det altså svært at sætte en rekord. Jamen, hvis den ikke var stoppet med at klikke. Dom autoklikker. Hvis den ikke var stoppet, så tror jeg altså, vi ville have sat en ny rekord her. Vi skal se, om vi kan slå det der forfærdelige forsøg fra før. Så lad os lige købe 2 nye pets her. Kan vi nå det? Det var en Dark Fairy. Vi kan nå at købe 1 mere her. Yes. Og kan vi nå at få dem på, inden vi skal klikke? Måske kan vi. Lad os prøve at se. Equip best. Sådan. Og klik. 2500. Sådan. Den her gang, der kan mærke. Jeg tror endda, måske vi kommer i mål. Det vil være mega awesome. Prøv lige at se, hvor hurtigt vi er ude af starthullerne her. Vi er næsten allerede forbi heroppe ved nummer 1. Vi er faktisk allerede i niveau 2. Holy moly, man. Det ligner også, vi er den, der er for os lige nu. Men de andre her, de... Okay, det fik jeg sagt for tidligt. De andre er lidt bedre end os, ser det ud til. Okay, så der er en del, der er bedre end mig herinde. Okay, må jeg se. Tariq har en topscore på 14.500. Okay, men vi er på en... Der er 1, 2, 3, 4... Der er 5, der er bedre end os. Så vi er på en flot 6. plads herinde lige nu. Alright, prøv at se heroppe lige nu. Der er vi altså inde i niveau 6, og vi er på vej i niveau 7. Måske kan vi nå hele vejen op i niveau 8, og vi har altså omkring 1 minut til pause. Ja, det står lidt tættere på. Jeg har 1 minut til pause. Og når vi zoomer ud sådan her, så kan vi sådan få en idé om, hvor langt der er hen til niveauet. Vi kan sådan ane niveau 8 herovre, fordi det ligner, at der bliver skiftet farve der. Prøv at se. Og lige der, ja. Det er niveau 8, det der. Niveau 8, prøv at sige. Vi kommer i hvert fald ind i niveau 8, og så mangler vi altså stort set resten af niveau 8, hele niveau 9 og hele niveau 10. Før at vi kommer i mål. Oh my god. Hvad med sådan en Robux æg her? Skal vi lige prøve? Et enkelt en af dem. Fik en legendary sunflare. Og god er den. Lad os lige prøve at se her. Pets. 75%. Åh, ja, det tror jeg nok lige. Jeg tror jeg faktisk, vi sætter en ny rekord. Oh my god. Okay, hvis min autoklikker ikke var gået i stå, så havde jeg sat en endnu vildere rekord. Men nu tror jeg faktisk, at vi kan komme... Måske hele vejen i mål. Vi er faktisk rigtig tæt på niveau 9 lige nu. Det er crazy. Vi har også nok til, at vi kan lave en rebirth. Jeg ved ikke rigtig, om vi burde gøre det, inden vi prøver at slå rekord. Måske burde vi faktisk prøve at lave en rebirth, inden vi sætter rekord herinde. Ja, fordi vi kom næsten ind i niveau 10 her. Så jeg tror, hvis jeg bare lader min autoklikker køre, hvilket den gør nu, så burde vi kunne sætte en ret vild rekord lige om lidt. Det tror jeg. Jeg tror måske, at vi kan doble op en gang. Det kunne være ret sindssygt. Jeg tror, vi kommer så meget i mål den her gang, men jeg kan mærke det. Vi kommer så meget i mål. Jeg har i hvert fald mere end fordoblet vores max power her. Holy moly, mand. Okay, vi er faktisk blevet større og mere muskuløse nu. Prøv at se her. Prøv at se, hvor store vi er blevet. What? Okay, men hvor vi endte på 19.000. 19.000, venner. Et forsigtigt kig herop, så er vi rent faktisk også nummer 2 herinde lige nu. Nummer 1 har over 100.000 styrke. Wow. Vi brager lige nu ind i niveau 9. Og vi har altså virkelig lang tid tilbage. Vi har 1 minut. Over 1 minut tilbage. Jeg kan næsten smage, at vi når i mål den her gang. Oh yeah. Sådan, vi er nu rent faktisk inde på niveau 10, og der er fuldstændig mørkt her i niveau 10. Nå, det er nok fordi, at vi er zoomet ind. Okay, nej, der er bare sindssygt mørkt. Nu er spørgsmålet, om man skal passere hele niveau 10, og der så kommer et tilsvarende endniveau. Final fight. Okay, så ham der er den sidste, og så kommer vi ind i end bagefter. Wow, prøv lige at se, hvor meget liv han har hernede. Men jeg tror, vi når det. Vi er over halvvejs nu, og vi har altså nogle 30 sekunder til at kunne vide, hvad vi får, når vi vinder den her. 108 wins, og så kan man altså løbe igen. Wow!